jeg kommer, statsminister kommer. I der 20 minutter, så ringer de, hele turen kommer. Så jeg går der. Havde du ærligt et formål, men for at provokere noget, da du kom på Clement? Jeg vidste ikke, hvad jeg lavede. Altså, jeg driller ikke. Måske har jeg hørt historien. Vi sidder hjemme hos Iler, min ven, producer, og Raske Penge ringer. Og han siger, Clement Kjærgaard ringede. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg har aldrig haft et fjernsyn. Jeg vidste ikke, at 1 million mennesker så det. Alle, der sad i køkkenet, what, der er sådan noget sygt. Og siger sådan her, kun hvis statsministeren kommer. Og jeg driller ikke, og jeg overdriver historien. Bare for at spille smart. Ja. Jeg kommer, statsminister kommer. I der 20 minutter, så ringer de, hele turen kommer. Så jeg går der. Og så gjorde jeg det. Og så sådan her, hvad fuck skal jeg sige? Og det er, fordi jeg havde lavet en tweet omkring, at jeg stopper med musik. Det var en provokation. For jeg kunne skrive hvad som helst. Jeg kunne skrive hvad som helst på Twitter. Bang! Det gik viralt. Og så når man står og snakker med sådan en producer inde i DR-byen, som siger sådan noget, det ser ud til, at der er omkring 1,3 millioner mennesker, der ser det. Hvad fuck laver jeg? Hvorfor er jeg her? Det var meget voldsomt. Men det fedeste, som jeg synes gør det episk nu, er, ingen ved hvorfor. Heller ikke mig. Ingen ved hvorfor. Jeg var der bare, og så blev jeg nødt til at sige noget.